Hej Ossi. Hej Oscar. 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 Hej O. Hej Oscar. Stort tillykke med konfirmationen. Stort tillykke med din konfirmation i dag. Stort tillykke med din konfirmation. Tillykke med din konfirmation. Jeg fik jo fornøjelsen af at være din første træner ind i GF, da du kom derind som en helt bitte dreng. Og tænkte lige i den forbindelse her, så vil jeg egentlig lige dele et minde med dig. Fordi jeg kan huske en af de allerførste kampe, du spiller ind i GF. Og du er faktisk ikke skiftet ind på det tidspunkt her. Og du er vel en 5-6 år gammel, vil jeg skyde på. Der skal vi spille indendørsstævne op i VRI. Og det er sådan, når man spiller i børneårgangene, så deler man op, og så spiller man 3 mod 3 på hver sin bane. Så det vil sige, at jeg havde et hold, og en af de andre trænere havde et andet hold. Og pædagogisk som jeg er, så laver man selvfølgelig 2 lige gode hold. Men jeg vil også gerne vinde. Så jeg havde så lavet mit hold en lille bitte smule bedre end det hold, som du var inde på. Og mit hold, de kæmper sådan lidt med det. Vinder 3-2 over på den ene bane, og dit hold spiller så over på den anden bane. Og jeg var en lille smule nervøs for det. Så går jeg over og spørger den anden træner, hvordan det var gået. Ja, det var gået meget fint. I har vundet 5-0, og du har scoret 4 målene, plus lavet en assist. Så allerede dengang kunne man jo se, at du kunne noget ekstraordinært med en fodbold. Tillykke med konfirmationen. Jeg håber, du får en rigtig dejlig dag. Og jeg håber, du når din drøm om at blive professionel fodboldspiller. Du har rigtig mange kvaliteter som fodboldspiller og som menneske. Jeg ved, du arbejder stenhårdt på at nå dine mål. Og med det lækre venstreben, du har, og det kloge hoved, så tror jeg nok, du skal blive til noget. Kan du have en rigtig god konfirmation? Stort tillykke med dagen, og tusind tak for rigtig mange gode øjeblikke, både udenfor, men også inden for kridtstregerne, hvor du utvivlsomt har et stort talent. Dog vil jeg hellere i dag fejre dig for dine fantastiske personlige egenskaber, nemlig din tro på dig selv, din kækhed og dit glimt i øjet, som også afspejler sig i din måde at spille fodbold på, men især også din evne til at hjælpe dine venner og holdkammerater ved at lægge en arm om den og løfte dem. Alt sammen noget, der er med til at gøre dig til dig. Så stort tillykke. Tillykke med konfirmationen. Din store dag. Jeg håber, du nyder den sammen med din familie og venner. Jeg glæder mig til at følge din karriere og håber, vi snart mødes på banen, når du engang bliver U17-spiller i AGF. Så får vi sikkert nogle drabelige opgør. Og så skylder du mig også en techball-kamp, så jeg kan vise dig, hvem der har den bedste teknik stadigvæk. Jeg ser frem til at følge din fodboldkarriere og håber, at du kommer til at slå igennem. Det er jeg ikke i tvivl om, fordi du har arbejdet ekstremt hårdt, og det er derfor, du har den fantastiske teknik, du har. Så den glæder mig til at se dig rulle ud i U15, 17 og 19 ligaen. Jeg håber endnu en gang, du får en fantastisk dag og nyder den. Et par ord om dig, Oscar, som fodboldspiller. En god spiller, som jeg husker det, stifter bekendtskab med dig, da du er U9-spiller helt tilbage dengang, hvor du var med Emil Utzen og på 10 en gang imellem. Og hvor du lige havde 5 spørgsmål mere end alle andre. Og børn i den alder har mange spørgsmål, men du havde lige lidt flere. Som motivspiller fik jeg så æren af dig. Du snakker stadigvæk. Jeg kunne føle, at jeg kunne lukke øjnene om natten, og så kunne jeg stadigvæk høre dig snak. Og så hjalp det heller ikke, at din lillebror han også var på holdet. Jeg håber, I får en kanon dag, og jeg håber, I får en super fed fest. Så tænker jeg, at vi snart ses ud i fodbold Danmark. Og så pas godt på din lillebror, og pas godt på dine søstre og dine forældre. God fest. Varme hilsner fra Uganda, og stort tillykke med konfirmationen. Jeg håber, du får en kongedag, og du får en endnu bedre blå mandag. Som du kan se, ikke så godt vejr i Afrika lige nu. Vi har kun 28 grader, men når jeg sådan lige tænker tilbage på vores tid, så synes jeg, det er helt vildt, at du skal konfirmeres. Jeg husker det, som var det i går, at vi skulle tage afsted til U10-stævne. Der er sket meget siden, og du har holdt snuden i sporet. Det kan man se, du har udviklet dig hele tiden. Og jeg glæder mig til at følge med i de næste skridt i din udvikling, og håber på at kan være en stor del af det, når jeg kommer hjem igen til AGF. Kom så, Divi. Stort tillykke med din konfirmation. Det er lidt vildt at tænke på, at du er allerede blevet så gammel. Jeg vil egentlig bare lige kort give dig nogle ord med på vejen på din dag i dag.
Vi kender jo hinanden fra vores fælles tid i AGF, hvor jeg var så heldig blandt andet at få lov til at træne dig som U10-11-spiller. Og jeg husker jo en fodboldspiller, der i en tidlig alder havde et meget dygtigt venstreben, som var rigtig god til at sparke til en fodbold, og som også rent teknisk kunne rigtig mange ting. Og så husker jeg dig jo egentlig også som person, Oscar, som en dreng med masser af humor, glæde og også egentlig garant for en kæk bemærkning med et glimt i øjet i ny og dag. Og det er jeg jo sikker på, at du stadigvæk er sådan den dag i dag, og det skal du da bare blive ved med. Rigtig stort tillykke med konfirmationen og den enorme dag. Jeg håber, du bliver fejret med de bedste mennesker omkring dig. Nu ved jeg jo, at du går og drømmer lidt om at blive professionel fodboldspiller, og jeg er faktisk ret overbevist om, at du går hele vejen. Der er ikke mange, der besidder det blik for spillet og det venstreben, du render rundt med. Det tror jeg også godt selv, du ved. Sørg for altid at være ham med den glade udadvendte, som altid har en kæk bemærkning. Det smitter sindssygt meget på mennesker omkring dig, og du er altid en fornøjelse at støde ind i. Jeg håber, du får en dejlig dag. Stort tillykke med din konfirmation. Jeg håber, at du får en pissefed dag, og du bliver faret af nogle sindssygt gode mennesker. Jeg elsker, hvor autentisk du altid er. Du er fandme altid dig selv, og det er noget helt særligt. Du er en fantastisk person med et godt humør, og det smitter af på alle omkring dig. Som fodboldspiller er der jo noget med, at du har et helt genialt venstreben, og det kan bare trylle på en fodboldbane og ramme alt det skal. Og det er jeg sikker på, at det nok skal bringe dig rigtig langt inden for fodboldverdenen. Til sidst er der bare at sige, nyd din store dag, og bliv ved med at være præcis den person du er, så er jeg sikker på, at du skal nå rigtig langt. Kæmpe stort tillykke herfra. Oscar, du er en helt fantastisk dreng at følge. Du er en helt kanon holdkammerat, og virkelig dygtig til at sørge for, at dine holdkammerater, de mennesker, du er omkring, der har det godt. Du har altid en eller anden kommentar, et eller andet humør at byde ind med, og det er en stor kvalitet, og det skal du holde fast i. Og lidt i tråd med det, så synes jeg, at du er sindssygt dygtig til det her med at balancere det seriøse i fodbolden, og du er en kæmpe vinder, det kan man mærke, det stråler ud af dig. Og så det her med, at der skal også være plads til noget andet, selvfølgelig i de rigtige momenter. Så det er en stor kvalitet, og det skal du holde fast i. Som fodboldspiller, så lægger man jo hurtigt mærke til, at du har en forholdsvis god venstrefod. En af de bedste, jeg har set på en dreng i din alder, tror jeg. Og du er på mange måder, som jeg også siger før, en vinder. Også det er også noget, der fremgår tydeligt i dit spil. Jeg kan huske, jeg tror, det er en af de første kampe, måske den første kamp, vi har i sidste sæson, i ligaen mod Vejle, hvor det er en bøvlet kamp, og vi spiller ikke særlig godt. Jeg tror, det står 2-2. Så dukker du op lidt ud af ingenting til sidst, og laver et fuldstændig fantastisk langskudsmål. Og det tror jeg sådan, måske det, jeg vil sige, der kendetegner dig allerbedst som fodboldspiller. Det er, at når der er noget, der er lidt svært, eller der er nogle momenter, nogle afgørende momenter, så er du en af dem, man kigger på. Og du er en af dem, der er klar til at tage ansvaret på dig. Så det synes jeg, det er det kendetegner dig bedst som fodboldspiller. Jeg håber, du bliver fejret godt og har en god fest med familie og venner. Det har været en fornøjelse at være din fodboldtræner, Oscar. Og jeg håber, at du de næste mange år frem vil fortsætte med at give den gas ude på banerne og kæmpe hårdt for at opnå dine drømme inden for fodbolden. Bliv med at give den gas. Vi ses på banerne. Stort tillykke med konfirmationen nu. Jeg håber, du får en helt igennem fantastisk dag sammen med venner og familie. Du er jo en person med masser af personlighed. Du er energisk, udadvendt og ikke mindst nysgerrig. Du er en af de personer, som ikke har noget imod at stille de spørgsmål, som alle andre måske sidder og brænder inde med. Eksempelvis, hvordan det går med damerne i mit liv, den har jeg i hvert fald fået et par gange. Så det synes jeg, du skal blive ved med at være udadvendt og komme med god energi, fordi det synes jeg, du gør. På fodboldbanen der er der jo sket en lille ændring i, hvordan du spiller, hvilken position du spiller, og det virker til, at du nyder det. Jeg vil beskrive dig som en intelligent spiller, som kan løse mange svære situationer for holdet. Både teknisk, men også taktisk intelligent. Så stor ros for det. Og så kan jeg jo ikke undgå at nævne dit venstreben, som besidder en fuldstændig fremragende sparketeknik, som også kan være med til at afgøre mange forskellige kampe.
og som også har været med til at afgøre kampe for os. Så stor ros for det. Jeg håber, du får, som sagt, en fuldstændig fremragende dag sammen med familie og venner, og jeg ønsker dig endnu en gang stort tillykke med konfirmationen. Vi ses på banen, når du engang er færdig med blå mandag og så videre. Jeg håber, du får en rigtig dejlig dag med venner og bekendte. Du er en kæmpe karakter, både på og uden for banen. Bedst eksemplificeret ved første gang, jeg faktisk stod på dig. Jamen, der sparker du simpelthen et straffespark i kassen og gør sådan, at dit hold vinder det jyske mesterskab. Så det viser bare, hvor stor en karakter du er. Og jeg nyder rigtig meget både at træne dig, når jeg får lov til det en gang imellem stadig. Og også de køreture, jeg nogle gange har, når du skal have et lift hen til skolen. Der får vi nogle gode snakke. Ha' en god dag, og så ses vi derude, ikke også? Hej du. En lille hilsen her fra din nuværende cheftræner også. Jeg er rigtig glad for, at jeg får lov til at arbejde med dig så mange gange om ugen. Selvom du nogle gange presser os lidt i trænerteamet med dine egne holdninger og idéer til, hvordan vi skal gøre tingene, så er du altid, velovervejet, og det er altid faktisk ret gennemført, det du laver, når du i hvert fald lige selv har lyst. Men det er skønt at have en, der er modig nok til at ture træffe de svære beslutninger, og ture kræve bolden fra de andre, og så har du jo en fremragende venstrefod, der både kan sparke langt og sparke kort og lave gode afleveringer og sparke mål og hjørnespark og frispark og hvad du ikke kan med den fod. Men det har jo krævet mange timers træning, og det skal det jo blive ved med, for at man får noget ud af det, man gerne vil. Jeg er sikker på, at dine familie og venner, de passer godt på dig i dag, og så tænker jeg, at vi ses lige om lidt igen. Rigtig god dag, jo. Tillykke med konfirmationen. Jeg håber, du får en god dag med din familie og venner. Og så ses vi på Fredensvang snart igen. Klar til en ny sæson. Så du kan nå dine drømme. Vi ses, og have en fantastisk dag. Du skal også lige have en hilsen med her for din hold der på 14. Jeg har jo ikke kendt dig så længe, men længe nok til at se alle dine gode menneskelige egenskaber. Du er en god kammerat, du er et ordentligt menneske, du er opmærksom på, hvad der foregår omkring dig, du har altid en positiv indstilling. Det er alt sammen noget, som jeg sætter stor pris på. I fodbold, mit favorithold, de har lige vundet det engelske mesterskab, og en af de mange gode spillere, de har på Liverpool, det er en bak, som gerne spiller alle positioner i en kamp. Jeg ved ikke, om Alexander Arnold er dit forbillede, men du gør rigtig mange ting, som ligner hans spil. Du forsvarer dig godt, du erobrer mange bolde, du laver flotte indlæg på dødbolde, stærk frisparksmål og gode mål. I alt, så har du den helt rigtige tilgang til fodbold. Følg du bare din drømme. Følg hjertet, så når du din mål. Rigtig hjertet tillykke med dagen og rigtig god fest til jer alle.